Vi vil starte med at redegøre for aktionspotentialet. Når muskelcellen den befinder sig i hvilepotentiale, som er omkring minus 70 millivolt, vil muskelcellen være det, vi kalder polariseret. Og det betyder, at dens indre det er negativt i forhold til dens yderside, som er mere positiv. Det vil sige, at der er en større koncentration af natriumioner ude i vævsvæsken, og der vil så være en større koncentration af kaliumioner inde i muskelcellen. Og det er så den her spændingsforskel. Den ulige fordeling mellem natrium og kalium, det gør nervecellen i stand til at etablere et nerveimpuls til muskelcellens cellemembran. Det medfører, at muskelcellens membran kanalproteiner ændrer struktur og form. Og det vil sige, at natriumkanalerne derfor åbnes, og der vil så strømme det her natrium ind i muskelcellen. Og det resulterer så i, at cellen bliver depolariseret, da indersiden nu er blevet mere positiv i forhold til ydersiden. Og det medfører så, at vi den her sammentrækning i musklen, så vi kan bevæge os. Muskelfiberen den åbner nu for kaliumkanalerne, så ionerne kan strømme ud af muskelcellen, og det kalder vi så for en repolarisering, da spændingsforskellen den bringes tilbage til hvilepotentialet, som var udgangspunktet. Og her kan vi så se nervecellen, og hvordan den motoriske nervecelle den så når ned til nerveenderne, som så sidder på muskelfibrene. Og her har vi så zoomet lidt længere ind, hvor vi kan se den motoriske nervecelle og den neuronmuskulære synapse og muskelfibrene. Og nu går vi så endnu tættere på. Her kan vi altså se, at impulserne de kommer ned, og det er vesikler med acetylkolin. Og det resulterer så i, at calciumkanalen den åbnes, så calcium strømmer ind i den præsynaptiske nervecelle, hvorved at vesiklerne så bringes ned mod synapsekløften, hvor de så springes. Acetylkolin det binder sig nu til acetylkolin receptoren, hvilket medfører, at natrium får lov til at slippe igennem kanalen og ind i muskelcellen. Ja, og her kan vi se, at impulsretten ned her, vi har den præsynaptiske, vi har muskelcellen hernede. Og acetylkolin har jo nu bundet sig til receptorerne, som har så gjort, at muskelcellen er blevet positiv indvendigt. Førhen der var den negativ hen langs hele cellemembranen, men i og med, at den nu er blevet positiv, så vandrer aktionspotentialet og sker ligesom en kædereaktion hen langs cellemembranen, så den bliver positiv hele vejen hen, og det spreder sig. Ja, og nu vil jeg så forklare om tværbrugscyklusen. Den foregår ved, at ATP kommer og binder sig til myosinen, som efterfølgende spaltes til ADP og en fosfatgruppe, som resulterer i, at myosinen strækker sig. Ja, og det resulterer så i, at myosinen den binder sig til aktinen. Og når den har gjort det, så frigiver den ADP og en fosfatgruppe. Og det resulterer så i, at myosinhovedet igen bøjes. Og den her proces, den fortsætter så længe at musklen er i bevægelse.